Det er vores ønske, at dette træningsprogram skal være en hjælp til selvhjælp. En metode til at komme i gang igen. Programmet er udarbejdet af Gurke Brynner og Inge Thorholm, der begge er uddannede Mensendik-lærere. Træningsprogrammet bygger på Mensendik-systemet og består af enkle øvelser med stor effekt på kroppens muskulatur. Før du går i gang med øvelserne, skal du læse bogen grundigt igennem. Gå langsomt i gang og undgå at overanstrenge dig. Vær forberedt på, at du ikke kan gennemføre hele programmet de første gange og acceptere dine begrænsninger. Øvelserne bliver udført af Annette Larsen, der selv er brystopereret. God fornøjelse. Den første øvelse udspænder din brystmuskel, som ofte bliver stram efter en brystoperation. Stil dig med lidt afstand mellem fødderne. Føl balance i kroppen. Kig lige frem. Ånd nu roligt ind gennem næsen. Ånd langsomt ud gennem munden. Igen, ånd roligt ind gennem næsen. Føl udvidelsen af ribbenene. Ånd ud gennem munden. En sidste gang. Ånd ind gennem næsen. Ånd roligt ud gennem munden. På næste indånding løft langsomt de tunge skuldre op. Hold dem løftet et øjeblik, og på udåndingen sænk skuldrene hele vejen ned. Igen. Ånd ind, og helt indenfra løft skuldrene op. Hold dem et øjeblik. På udåndingen sænk langsomt ned igen. En sidste gang. På en indånding løft skuldrene op. Bliv der et øjeblik, og på udåndingen sænk langsomt skuldrene ned. Bøj nu langsomt hals og hoved mod højre. Føl strækket. Hold venstre skulder godt sænket. Løft langsomt hals og hoved på plads igen. Bøj langsomt til modsatte side. Hold stillingen et øjeblik, og løft hals og hoved tilbage til lodret. En gang til. Bøj hals og hoved mod højre. Føl strækket. Løft langsomt tilbage igen. En sidste gang. Bøj hals og hoved mod venstre. Og føl strækket. Løft roligt tilbage på plads. Nu skal du strække din brystmuskel. Stræk dig godt op gennem kroppen og føl isen som højeste punkt. Drej i skulderleddet, så håndfladerne vender bagud. Træk sejt armene lige tilbage. De skal strække på forsiden af skulderleddet. Hold det og giv efter. Igen træk sejt tilbage. Føl strækket og giv efter. Hold brystbenet godt løftet. En sidste gang træk sejt tilbage. Hold det et øjeblik og giv efter. Løft nu armene til vandret og drej ud i skulderleddet, så håndfladerne vender fremad. Igen træk armene tilbage. Hold det og giv efter. Træk tilbage og giv efter. Kig lige frem. En sidste gang. Træk tilbage og giv efter. Løft nu armene op i den skrå stilling. Sænk skuldrene godt. Træk armene tilbage og giv efter. Igen træk tilbage og giv efter. En sidste gang. Træk tilbage og giv efter. Løft nu armene helt op til ud for ørerne. Husk de nederste mavemuskler, så du ikke svajer i lænden. Træk armene sejt tilbage. Hold og giv efter. Hold skuldrene godt sænket. Igen træk tilbage og giv efter. En sidste gang. Træk tilbage og giv efter. Sænk armene frem og ned. Hæng roligt fremover. Slap af i nakke, skuldre
og arme, bløde knæled. Ånd ind i stillingen. Gør ryggen bred. Ånd ud gennem munden. Igen ånd ind. Mærk ribbenene spredes fra hinanden. På udåndingen langsomt og roligt løft rygsøjlen tilbage igen. Øvelsen styrker og træner alle muskler i dine skulderled og giver dig stærke arme. Sæt dig godt frem på taburetten. Stræk rygsøjlen og løft brystbenet. Lad armene hænge tungt ned langs siden. Løft nu langsomt armene ud til skulderhøjde. Se lige frem og samle skulderbladene blødt. Bøj op i håndleddet, så fingrene peger op efter. Begynd nu at rotere i skulderleddet. Små cirkler. Roligt og langsomt. Hold albueleddet godt strakt. Gør cirklen større. Hold hagen fri af halsen. Roter nu den anden vej bagud. Roligt og langsomt. Skulderbladene er stadig blødt samlet. Skuldrene er sænket. Og stands. Stræk håndledene og sænk armene ned langs siden. Ryst dem godt. Hæng fremover. Giv efter i hele kroppen. Slap af i nakke og kæbe. Åbn munden let. Ånd roligt ind. På udåndingen rul langsomt op igen. Denne øvelse træner dit skulderled, strækker din brystmuskel, og samtidig mærker du en fin blodgennemstrømning. Ret dig godt op på stolen, og lad armene hænge tungt ned langs siden. Drej nu i skulderledet, så håndfladerne vender bagud. Løft langsomt armene frem og op til ud for ørerne. Ånd ind og stræk rygsøjlen godt igennem. Ånd ud og før armene ud til skulderhøjde. Roter ind i skulderledet, så håndfladerne vender bagud. Før langsomt armene skråt bagud og ned. Hold det løftede brystben. Igen, løft armene fremad og op til ud for ørerne. Ånd ind og føl den lange ryg. På udåndingen før armene ud til skulderhøjde. Roter ind i skulderledet, så håndfladerne vender bagud. Før roligt armene skråt bagud og ned. Sænk armene til lodret. Du skal nu knytte og sprede fingrene. Knyt, spred, knyt, spred. Og bliv ved med at knytte og sprede fingrene samtidig med, at armene løftes frem og op. Knyt, spred, knyt, spred og stands. Knyt fingrene. Ånd ind og løft skuldrene højt op. Ånd ud og sænk dem helt ned. Igen ånd ind og løft skuldrene højt op. Ånd ud og sænk dem helt ned. Rul langsomt fingrene ud. Ånd ind. På udåndingen sænk armene lige ud til skulderhøjde. Roter ind i skulderledet, så håndfladerne vender bagud. Før armene skråt bagud og ned. Sænk armene til lodret. En sidste gang. Knyt, spred, knyt, spred. Og bliv ved med at knytte og sprede fingrene, samtidig med at armene løftes. Knyt, spred, knyt, spred, knyt, spred og stands. Knyt fingrene. Ånd ind og løft skuldrene højt op. Ånd ud og sænk dem helt ned. Igen ånd ind og løft skuldrene højt op.
ånd ud og sænk dem helt ned. Rul langsomt fingrene ud. Ånd ind. På udåndingen sænk armene lige ud til skulderhøjde. Roter ind i skulderledet, så håndfladerne vender bagud. Før armene skråt bagud og ned. Sænk armene til lodret. Slap nu af i nakke, mellem skulderbladene og hæng fremover. Ånd ind i stillingen og føl den brede ryg. Ånd ud. Igen ånd ind. På udåndingen rul langsomt op igen. Øvelsen træner led og muskler i din rygsøjle og giver et godt stræk i musklerne mellem ribbenene. Sæt dig godt til rette på stolen. Føl fodsålerne i gulvet. Løft brystbenet, så skuldrene falder på plads, og lad armene hænge tungt ned langs siden. Løft nu begge arme ud til skulderhøjde og hele vejen op til ud for ørerne. Ånd ind og stræk godt op efter i rygsøjlen. Ånd ud og sænk skuldrene ned. En sidebøjning mod venstre. Ånd ind og bøj rygsøjlen i en jævn bue væk fra midten. Ånd ud og føl strækket. Hold maven flad. På næste indånding med de strakte taljemuskler, løft rygsøjlen tilbage igen. Ånd ud. Nu mod højre. Ånd ind og bøj rygsøjlen i en jævn bue væk fra midten. Ånd ud og føl strækket. På næste indånding med de strakte taljemuskler, løft rygsøjlen tilbage igen. Ånd ud og sænk godt ind ved halsen. Før nu begge arme ud i skulderhøjde. Drej i skulderledet, så håndfladerne vender bagud, og før begge arme skråt bag kroppen. Sænk armene ned. Fortsæt frem og op til skulderhøjde. Flet fingrene og drej håndledet, så håndfladerne vender fremad. På en indånding løft nu begge arme op til lodret. Og bliv her på udåndingen. Ånd dybt ind og mærk strækket op langs begge sider af rygsøjlen. Ånd ud og sænk godt ind ved halsen. En sidebøjning mod venstre. Ånd ind og bøj rygsøjlen i en jævn bue væk fra midten. Ånd ud og føl strækket. Hold maven flad. Og på næste indånding løft rygsøjlen tilbage igen. Ånd ud. Nu mod højre. Ånd ind og bøj rygsøjlen i en jævn bue væk fra midten. Ånd ud og føl strækket. Hold den flade mave. På næste indånding løft rygsøjlen tilbage igen. Ånd ud og sænk godt ind ved halsen. Stræk begge håndled. Før begge arme ud til skulderhøjde. Drej i skulderledet, så håndfladen vender bagud, og sænk begge arme ned langs kroppen. Slip spændingen mellem skulderbladene og i armene. Bøj kroppen langt frem over stolen. Og slap helt af. Ånd dybt ind og gør ryggen bred. På udåndingen løft hele rygsøjlen tilbage igen. Denne øvelse styrker dine arme og skuldermuskler. Det er en god venepumpeøvelse. Ret dig godt op på stolen og se lige frem. Drej ud i skulderledene, så håndfladerne vender fremad, og løft armene ud til skulderhøjde. Sam skulderbladene blødt og drej helt ud i skulderledene, så håndfladerne vender op efter. Stræk fingrene godt ud og spred dem. Rul nu langsomt fingrene sammen, led for led. Og til sidst knyt hånden fast. Bøj op i håndledet og med modstand bøj sejt i albueledet.
så du til sidst ligner en bodybuilder. Brug de nederste mavemuskler. Hold maven flad. Hold spændingen i armene. Ånd ind. På udåndingen stræk først albueleddet, så håndleddet, og til sidst rul langsomt fingrene ud igen. Spred dem. En gang til. Udefra rul langsomt fingrene sammen. Knyt hånden fast. Bøj op i håndleddet, og med modstand bøj sejt i albueleddet. Hold overarmene vandret. Ånd ind i stillingen. På udåndingen før roligt armene ind foran kroppen og lad skulderbladene glide væk fra midten. Sænk skuldrene. Ånd ind igen. På udåndingen sammen langsomt skulderbladene og føl, hvordan armene følger med ud til siden. Med modstand stræk albueleddet, håndleddet og langsomt rul fingrene ud. Stræk og spred fingrene. Slap nu af i hånden og sænk de tunge arme ned langs siden. Ryst hænderne blødt. Hæng fremover og nedover med tunge arme. Luk øjnene. Ånd roligt ind gennem næsen. Ånd ud gennem munden. Igen en indånding. Løft og spred ribbenene. På udåndingen løft langsomt rygsøjlen tilbage igen. Øvelsen styrker og blødgør musklerne mellem dine skulderblade, så du undgår spændte skuldre og nakkemuskler. Ret dig godt op på stolen. Løft brystbenet. Føl den lange nakke. På en indånding, løft langsomt de tunge skuldre op efter. Ånd ud og sam skulderbladene ind mod rygsøjlen. Brug musklen mellem skulderbladene, tunge arme. Ånd ind igen. Hold samlingen, og på udåndingen sænk de tæt samlede skulderblade helt ned. Afspænd mellem skulderbladene. På en indånding, løft langsomt de tunge skuldre op efter. Ånd ud og sam skulderbladene ind mod midten. Ånd ind igen og hold samlingen. På udåndingen sænk de samlede skulderblade ned. Når skuldrene er helt sænket, giv langsomt efter mellem skulderbladene. Igen på en rolig indånding, løft langsomt de tunge skuldre op efter. Ånd ud og sam skulderbladene ind mod midten. Ånd ind igen. Hold skulderbladene samlet. På udåndingen sænk de samlede skulderblade ned langs rygsøjlen. Slap af mellem skulderbladene og lad dem glide på plads. Hæng nu frem over stolen og slap helt af i ryg, nakke og arme. Ånd dybt ind gennem næsen. På udåndingen rul langsomt op igen. Disse øvelser strækker og blødgør dine muskler og virker forebyggende på spændinger i hals og nakke. Sæt dig godt frem på taburetten. Gør nakken lang og issen som højeste punkt. Føl nu en blød samling af skulderbladene. En sidebøjning af nakken først mod højre. Gør halsen lang i venstre side og bøj mod højre i en jævn bue. Hold venstre skulder godt sænket og føl strækket. Kig lige frem. Med de strakte halsmuskler i venstre side, løft langsomt hals og hoved tilbage på plads. Gør halsen lang i højre side og bøj mod venstre i en jævn bue. Hold højre skulder godt sænket. Kig lige frem. Hold stillingen et øjeblik og føl strækket. Med de strakte halsmuskler løft langsomt hals og hoved tilbage igen. Føl stadig issen som højeste punkt. Igen. Bøj halsen i en jævn bue mod højre. Mærk strækket. Løft langsomt hals og hoved på plads igen. En sidste gang.
Bøj nu halsen i en jævn bue mod venstre. Hold stillingen og mærk strækket. Løft nu hals og hoved tilbage igen. Nu skal hovedet drejes. Drej langsomt hals og hoved mod højre. Hold den løftede hage. Drej så meget, at du mærker en strækning i den modsatte side. Drej langsomt hals og hoved ind mod midten igen. Isen er stadig højeste punkt, nakken lang. Drej nu langsomt hals og hoved mod venstre. Drej så meget, at du mærker en strækning i modsatte side. Hold stillingen et øjeblik. Drej nu hovedet ind på plads. Kig lige frem og sam skulderbladene blødt. Armene hænger tungt ned. Helt nede fra nederste nakkehvirvel. Bøj nakken fremover i en langstrakt bue. Hold hagen fri af halsen. Bliv der et øjeblik og føl strækket i nakkemusklerne. Fra nederste nakkehvirvel løft langsomt nakken tilbage på plads. Igen. Bøj nakken fremover i en langstrakt bue. Træk hagen lidt ind mod halsen. Bliv der et øjeblik og mærk strækket. Med nakkemusklerne fra nederste nakkehvirvel, hals og hoved tilbage igen. Slap af mellem skulderbladene og i nakken. Hæng lidt fremover. Mærk det tunge hoved. Løft nu hals og hoved tilbage igen. Øvelsen strækker brystmusklen og giver også et dejligt stræk, hvis du har spændinger og ondt i ryggen. Stå med lidt afstand mellem fødderne og ret dig godt op gennem kroppen. Bøj fremover i hofteledene. Læg hænderne på skamlen. Hold den lige ryg, bløde knæ og et lille svej i lænden. Lad hovedet hænge tungt. Det må ikke gøre ondt i ryggen. Ånd ind i stillingen. Ånd ud og føl, hvordan du bliver tung i hele kroppen. Og mærk, at brystmusklen strækkes. Ånd ind igen. Og på udåndingen føl, at du bliver endnu tungere i kroppen. Hold stadig svajet og de let bøjede knæ. Giv langsomt efter for tyngden og hæng fremover med helt afslappede skuldre, arme og hoved. Ånd roligt ind. På udåndingen rul langsomt op igen. Igen bøj fremover i hofteledene. Læg hænderne på skamlen og hold det lille svær i lænden. Stadig bløde knæ. Ånd roligt ind og føl den brede ryg. På udåndingen føl tyngden og mærk strækningen endnu mere. Hovedet er tungt. Træk vejret naturligt samtidig med, at jeg tæller til 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Giv nu efter for tyngden og hæng fremover med helt afslappede skuldre, arme og hoved. Ånd roligt ind. Ånd ud. Igen ånd roligt ind. Og mærk, hvordan brystkassen udvides. På udåndingen rul langsomt op. Denne øvelse udspænder din brystmuskel og giver et dejligt stræk gennem hele kroppen. Du skal nu ned og ligge på gulvet. Læg dig på siden, så du stadig kan følge med i programmet. Læg armen under hovedet og lad den frie arm ligge ned langs med siden. Det underste ben er strakt ud, det andet ligger blødt bøjet foran maven. På en indånding, før armen ind foran kroppen, op efter forbi øret, ånd ud og stands i den skrå stilling. Kig efter armen. Ånd roligt ind. På udåndingen mærk, hvordan armen føles tung og afslappet. Du skal mærke en strækning i brystmusklen. Ånd ind igen og mærk, hvordan du løfter og spreder ribbenene. Ånd ud
og føl, hvordan armen bliver endnu tungere og mere afslappet. Før armen videre bagud og ned på plads. Denne gang før armen bagud og op til den skrå stilling. Ånd ind igen. På udåndingen mærk armens tyngde. Fornem, at hele kroppen er afslappet. En sidste gang. Ånd roligt ind. Mærk udspilningen af brystkassen. Ånd ud og slap af i armen og hele kroppen. Ånd ind og løft den tunge arm til lodret. Ånd ud og læg armen blødt i gulvet foran brystet. Slap helt af. Læg dig nu med hovedet til den anden side, så du stadig kan følge med i programmet. Læg dig med armen under hovedet. Underste ben er strakt ud. Øverste knæ er blødt bøjet foran maven. Læg armen ned langs siden. På en indånding, før armen ind foran kroppen, op efter forbi øret, ånd ud og stands i den skrå stilling. Kig efter armen. Ånd roligt ind. På udåndingen mærk, hvordan armen føles tung og afslappet. Du skal mærke en strækning i brystmusklen. Ånd ind igen. Og mærk, hvordan du løfter og spreder ribbenene. Ånd ud og føl armen blive endnu tungere. Før armen videre bagud og ned på plads. Denne gang før armen bagud og op til den skrå stilling. Igen ånd ind, og på udåndingen mærk armens tyngde. Fornem hele kroppen er afslappet. En sidste gang ånd roligt ind og mærk udvidelsen af brystkassen. Ånd ud og slap af i armen og hele kroppen. På en indånding med brystmusklen løft den tunge arm til lodret. Ånd ud og læg armen blødt i gulvet foran brystet. Luk øjnene og slap helt af, samtidig med at du ruller om på ryggen. De sidste øvelser træner dine mavemuskler, strækker din brystmuskel og virker dejligt afspændende. Bøj knæene. Mærk ryggen i gulvet. Armene ligger i skulderhøjde med håndfladerne opad. Føl fodsålerne i gulvet. Ånd ind gennem næsen. Mærk, hvordan ribbenene løftes. Ånd ud gennem munden. Ånd roligt ind i stillingen. På udåndingen pres lænden i gulvet. Med sædemusklerne løft bækkenet fri af gulvet. Kom helt op og hvil på skulderbladene. Ånd ind i stillingen. Og på udåndingen rul langsomt rygsøjlen i gulvet. Hvirvel for hvirvel. Hold skambenet godt løftet så længe som muligt. Og kom hele vejen ned. Ånd ind i stillingen. På udåndingen pres igen lænden i gulvet. Med sædemusklerne løft bækkenet og kom helt op på skulderbladene. Ånd roligt ind. På udåndingen rul rygsøjlen i gulvet. Hvirvel for hvirvel. Kom langsomt hele vejen ned. En sidste gang. Ånd ind gennem næsen. På udåndingen pres lænden i gulvet. Spænd sædemusklerne og løft bækkenet op. Kom helt op og hvil på skulderbladene. Ånd ind i stillingen. På udåndingen brug mavemusklerne til at rulle rygsøjlen i gulvet. Kom helt ned. Giv efter i sædemusklerne. Slap helt af. Luk øjnene. Føl begge arme i gulvet. Ånd ind og løft de tunge arme op til den lodrette stilling. Ånd ud. Føl skulderbladene i gulvet. Bløde albueled og håndled. Ånd ind i stillingen. På udåndingen sænk langsomt de tunge arme skråt bagud. Samle nu knæled og ankelled. Lad de tunge bøjede knæ falde mod højre.
Hovedet ruller modsat. Lad arme og skulderblade blive i gulvet. Ånd ind. Mærk strækket i brystmusklen. Ånd ud. Pres nu lænden i gulvet. Mærk, hvordan benene følger med tilbage, og hovedet ruller ind i midten. Igen, lad de tunge bøjede knæ falde mod venstre. Hovedet ruller modsat. Lad skulderblade og arme blive i gulvet. Ånd ind. Mærk strækket i brystmuskulaturen. Ånd ud. Igen, pres lænden i gulvet. Mærk, hvordan benene følger med tilbage, og hovedet ruller ind i midten. Lad armene hvile i den stilling, du synes er mest behagelig. Lad nu det ene ben glide tungt frem. Lad det andet ben følge efter. Fornem dit åndedræt. Luk øjnene. Mærk, hvordan vejrtrækningen bliver dyb og rolig. Ånd dybt ind. Mærk, hvordan du trækker frisk luft ind i kroppen. Ånd ud gennem munden. Ånd ind. Ånd langsomt ud, og mærk, hvordan du puster brugt luft og træthed ud igen. Ånd ind gennem næsen. Mærk, hvordan du suger ny livsenergi ind. På udåndingen, mærk, hvordan du slipper spændinger ud af kroppen. Lad nu vejrtrækningen glide i sin egen rytme, og føl dig afslappet. Lyt til musikken, og brug lidt tid til at fornemme roen i din krop. Gør dig nu klar til at vende tilbage. Begynd at bevæge ankelledene og fødderne. Mærk også dine håndled. Bevæg fingrene. Stræk nu kroppen godt igennem ved at føre begge arme ud til siden og videre op til ud for ørerne. Ånd ind og stræk først den ene side godt igennem. Ånd ud. Ånd ind igen og stræk hele den anden side igennem. Ånd ud. Bliv ved med at strække, til du mærker, hvordan kroppen igen føles frisk og udhvilet, fyldt med ny energi.